selvfølgelig det er sværere, end det plejer at være, fordi jeg er nødt til at vende mig om og kigge på Birgitte, og det gør jeg jo gerne. men hvis jeg sådan sidder og kigger på skærmen samtidig, så er det sværere at holde dialogen. Jeg oplevede faktisk at være meget sådan i selskab med mig selv. Jeg kunne høre min vejrtrækning meget tydeligere, og jeg havde faktisk også en susen i hovedet hele tiden. Og jeg havde sådan en lille smule svært ved at orientere mig sådan omkring, hvad der foregik bagved mig. Det var jo i sig selv lidt ubehageligt faktisk. Nu var jeg så i Folketingssalen, og jeg havde faktisk også svært ved at høre, hvad der blev sagt op på talerstolen, så jeg måtte bede om at få sådan høretelefoner på, så jeg selv kunne skrue op for lyden. Men så var jeg jo meget i mit eget selskab, kan man ligesom sige, og jeg opgav faktisk også lidt en samtale på et tidspunkt med en person, fordi vi var nødt til at være med at snakke så højt, og det betød jo faktisk ikke rigtig at høre, hvad han sagde. Så jeg opgav egentlig lidt og tænkte, det må vi tage på et andet tidspunkt. Det at være hørehæmmet har jeg jo prøvet nu, hvor jeg fik det her i ørerne, og det var meget mærkeligt. Jeg vil sige, først og fremmest så giver det jo en helt anden lyd, både når man selv taler og andre lyde kommer udefra. Man skal gøre folk opmærksom på, at man ikke hører så godt, at de skal tale højere. Man skal sige var flere gange. Og selvom man siger, at man er hørehæmmet, så glemmer folk det 5 minutter efter, man har sagt det. Jeg kunne mærke, at jeg brugte meget mere energi. Jeg blev træt, fordi jeg skulle lytte meget intenst. Jeg havde et par interviewer, hvor jeg talte i telefon, og der måtte jeg sådan lukke øjnene og lytte godt efter for at sikre, at jeg kunne høre det hele. Det var godt nok anderledes. Man opdager nogle ting, som man ikke lige har tænkt over før. Bare sådan noget som, at egentlig så burde nyhederne jo være tekstet. Fordi man kan jo sådan set ikke følge med i dem, hvis ikke man kan høre. Det er svært at orientere sig, når man sådan går på en stor gang, og der er en masse mennesker rundt omkring, hvad der sker der bagved dig og i siderne og sådan noget. Kan du forstå, hvorfor vi synes, at folk skal hjælpe sig med før? Ja, det kan jeg sagtens forstå. Og jeg kan også forstå det både i forhold til den enkelte, som har hørenedsættelse, men egentlig også i forhold til samfundet generelt. Fordi at det er jo vigtigt, at man kan fastholde folk på arbejdsmarkedet, selvom man har en hørenedsættelse. Altså, det er jo noget, som påvirker ens hverdag helt vildt meget. Og selvfølgelig skal man have hjælp hurtigst muligt. Jeg mener bestemt, at man skal komme hurtigere til, fordi det her det betyder noget. Og når vi tænker på, at mange af dem er i arbejde, mange af dem, som har et høretab, så betyder det altså noget at kunne komme til, sådan så man kan være en del af det sociale liv og være en del af det arbejdsliv, som man har, og så man ikke skal bruge så meget tid på at koncentrere sig eller energi til at kunne høre, hvad der bliver sagt.